Jeg er smidig. Jeg har gået til gymnastik. Helt ned med dig. Hos Skagen Food gør vi alt for at gøre hverdagen nemmere for vores kunder. Vi har leveret måltidsløsninger siden 2001. Og hvorfor ikke tage skridtet videre og give endnu bedre service til vores kunder? Kom så. Det er godt. Jeg er smidig. Jeg har gået til gymnastik. Helt ned med dig. Helt ned med dig. Helt ned med dig. Og jeg kan ikke komme på nogen bedre idé, end at sende kokken med hjem i køkkenet. Pas lige på. Au. Kom indenfor. Det er simpelthen så smart. Jeg skal ikke røre en finger. Kokken, han klarer ærterne. Eller fiskerne. Som familie får vi endnu mere tid til hinanden og kan nyde hverdagen lidt mere. Det er egentlig først, når vi skal spise, det bliver lidt akavet. Godt. Hej hej. Hej. Kan jeg få en taxa til Skagen?